Og hvad kan jeg hjælpe dig med, Simon? Jamen, jeg har fået en lille forstrækning med min venstre læg. Ja. Kan jeg hjælpe dig med noget? Jeg har døjet med noget springknæ. Ja. Opstod egentlig i sommer, hvor at sponsorchef Lars Bremer og jeg havde en snak om ved en anden anledning, om vi kunne bidrage med noget positivt til SIK, til skadede spillere, om vi kunne byde ind med noget her, som kunne skabe værdi for SIK, og om SIKs spillere kunne hjælpe os med at profilere klinikken. Tidligere har vi jo ikke haft rigtige SIK-spillere, ikke så vidt jeg husker. Men det håber jeg da, at de er opmærksomme på nu, i hvert fald med sponsoraftalen, som gør, at de kan komme her frit inden for en 2-årig periode. Så jeg håber, at spillerne ikke vil tøve med at bruge tilbud, fordi at, det kan godt være akupunktur en gammeldags behandlingsform. Men til trods for, at vi har alverdens nye avancerede maskiner i det her hus, så må vi bare erkende, at nålene er noget af det mest effektive, når det kommer til spændinger, fiberskader, kramper, akillessene, knæproblemer, lyskenskader. De gamle nåle, de kan altså noget der. Det er ingen tvivl. Jeg er meget positiv. Det er jo nogle unge mennesker med fart over feltet og i god form. Og jeg synes, de er lettere at behandle, og som sagt, deres krop responderer utrolig hurtigt på behandlingen. Og det gør det typisk på folk, der er unge og i meget god form. Det er lidt ligesom med børn. Der skal man heller ikke, man skal ikke stimulere så hårdt for at sætte en proces i gang. Det skal man bestemt heller ikke med de her spillere. Jamen, hvis man ikke har ondt, og hvis man ikke har spændinger eller smerter, ikke også, og ikke er på grænsen til at få en krampe, så er det klart, hvis du løber frit og kan bruge din kraft og din energi fri, og du bevæger dig frit i din krop, og ikke skal tænke på at forsøge at tage hensyn til diverse skader eller problematikker, jamen, så er det klart, så spiller du jo med et andet fokus og en anden energi og med en anden frihed i spillet. Altså netop den her periode med inaktivitet, kan man sige, hvor der er plads til at restituere, og der ikke er så hårdt pres på dem, det vil være helt oplagt til at få styr på gamle skader eller overbelastninger, så de er fuldstændig klar til næste sæson og kan banke skive ind i første division. Hej Simon. Hej. Hyggeligt at se dig igen. Tag tak. Plads. Hvordan er det gået med dig? Jamen det er gået rigtig fint. Ja. Det er det. Der er ingenting at mærke mere, så det er rigtig dejligt. Så du er tilbage i gang? Ja, i hvert fald, når jeg starter igen? Ja, ja. Det er jeg. Kommer i første division så, tror jeg? Det er muligt. Det er muligt i hvert fald så. Det satser vi på. Det gør vi. Ja. Hvor lang tid gik der før, at den gik væk, din skade? Men der gik, efter behandling her ved dig, så gik der jo, de tre behandlinger, jeg havde, der gik en 2 uger eller sådan ting. Så forsvandt det stille og roligt? Så forsvandt det stille og roligt, sådan gradvist efter behandlingerne. Ja. Så det har været rigtig fint. Super. Sidste hjemmekamp. Fantastisk tidspunkt at lave årets mål med nummer 26, Mathias Bonde.